Velkommen til Tankbiler i Ringkøbing, som jeg lige står ude foran her. Jeg er blevet inviteret af de kære folk fra Tankbiler her i Ringkøbing til at prøve deres nye Suzuki Swift, som de altså lige har fået hjem. Jeg synes selv, det er en mega smart lille økonomisk bil også, vil jeg sige. Og det er ikke fordi, jeg skal stå og lege salgs assistent for dem eller noget, men jeg tænker, jeg kan fremhæve en masse gode ting ved den, og så måske finde nogle ting, som jeg tænker, det kunne have været bedre, eller måske er der slet ikke nogen ting, der kunne være bedre. Lad os tage en kig, og så forklare lidt mere om den, når jeg kommer ind og sidder i den og kører i den. Jeg er altså kommet ind og sidde i den her lækre Swift, og det første, der sker, det er altså, at man sender sig mere eller mindre ind i bilen i nogle lækre, dejlige stofskålsæder, som giver noget rigtig dejlig støtte i siden af din ryg, så du sidder egentlig ikke og rikker som sådan, medmindre du virkelig vil. Normalt der kan jeg godt lide at selvfølgelig sidde lidt nede og sådan, men du sidder faktisk rigtig godt her. Altså, normalt vil jeg sige, at Swift de har nogle store vinduer rundt om, men den her den holder faktisk lidt på, at man ikke sidder helt nøgen herinde, kan man sige. Det der også er smart ved den her Swift her, det er jo faktisk, at du har elruder i for og bag, og det kan jeg godt lide, at dem om bagved, de ikke skal sidde og rulle op og ned, synes jeg, med håndkraft. Det er rigtig lækkert. Du kan styre din sidespejl elektronisk herovre. Rettet, lækker ret. Lidt mange knapper, man lige skal sætte sig lidt ind i. Og en stor skærm. 5 gears. Manuel gear i den her. Også super fin. Og så det mest lækre, synes jeg, det er nøglefri betjening. Du kan altså bare trykke på en knap her. Og så bare trykke på start eller stop, hvis du skal slukke motoren selvfølgelig. Når man nu kører her i byen, altså nu kører jeg i en 50'er-zone, og jeg skal lige love for, at det der skiltegenkendelse, eller i hvert fald hastighedsovervågning, at det virker. Det er det, den bipper for her. Og det blinker og bimler og bamler her. Så selvfølgelig det er godt, du bliver opmærksom på, at du kører for stærkt, og du skal holde fartgrænsen. Men måske lige slå den der bip-bip-lyd derfra, fordi så kan du ikke lave andet end at kigge dernede, synes jeg ikke. Altså, lad os lige køre ud, hvor vi rammer, hvor vi i hvert fald kan køre 80. Nu er vi altså kommet ud, hvor vi er lidt uden for Ringkøbing, hvor vi må køre 80. Stadig meget støjsvag, synes jeg. Super roligt at køre i. Der er ikke så meget, man skal røre ved, anden selvfølgelig rettet. Hold begge hænder på rettet. Og så kan jeg stadig ikke lade være med at lægge mærke til alt det, der sker. Altså sådan, du har selvfølgelig din skærm heroppe, der er noget information. Og rettet, det er fyldt med knapper og skrift, og det samme med de her vippepinde, som du har til blink og visker og alt muligt. Der er også rigtig meget skrift og tegn og alt muligt, som er igennem rettet, så du har rigtig meget information for øjnene lige foran dig. Og selvfølgelig, det er super rart, at du kan så meget, men der er også rigtig meget. Nu er det jo ikke lige mørkt, imens vi kører, men altså, standardudstyr, det er altså det her automatisk op- og nedblænding og LED-forlygter, så du får altså noget rigtig god lys, også i de her penge her, som man kan give for bilen. Selvfølgelig normal pakke, eller nogen vil kalde det en lille pakke, der kan du altså få en rimelig solid bil for under 200.000 og under 180.000 også faktisk. Og hvad mere har man brug for? Altså, du sidder godt, du har lækker ret. Masse information. Der er ikke så meget, du kan rulle vinduet ned. Det er altså, og du kan komme fra A til B, altså. Nå, vi er lige på vej hjem mod tankbiler igen. Ikke fordi der er noget galt, men bare fordi at jeg tænker, at nu har jeg ligesom oplevet, hvad den her bil her, den giver af køreglæde, og jeg synes faktisk, den giver rigtig meget. Du sidder fantastisk, det gør du virkelig. Støjsvag, det er virkelig vigtigt, synes jeg, og du har alt, hvad du skal bruge.
Du har selvfølgelig også et bagkamera, som sidder selvfølgelig om bagpå. Det sidder godt nok, jeg viser det lige på en video, det sidder godt nok lidt farligt i forhold til støv og alt muligt. Og selvfølgelig bare skidt, der kommer op, når du kører. Så det må vi lige have testet, hvordan det fungerer på skærmen herinde. Men da vi så det der, så det rigtig fint ud på skærmen indtil videre, når den er helt ren. Jeg tænker lige, at jeg viser lidt mere, når jeg lige kommer til at holde stille igen. Lige om lidt. Som I kan se, så har vi altså det her super nemme aircondition system. Du kan skrue op og ned herover. Egentlig en fin knap, ikke sådan noget dinkelværk. Og det her er også super fint. Dejlig støjsvag faktisk også. Selvom du kører fuld drøn, hvis du skal have noget luft til hatten. Du kan vælge din indstilling hernede. Og her har du din skærm, faktisk rimelig stor skærm selvfølgelig. Du kan finde dit Apple CarPlay, din DAB Plus radio. Du har de fleste informationer her. Og det ser sgu egentlig fint nok ud. Super kvalitet på skærmen, synes jeg. Og hvis jeg nu sætter i bagkamera, der kan vi se, der er lidt våde pletter. Dråber på kameradommen. Den viser selvfølgelig, at der er nogen, der er ved at komme for tæt på. Og hvis jeg gør sådan her, du kan se, at ja, den sidder lidt uheldigt, vil jeg sige. Men du kan stadig se noget. Jeg ved ikke, hvordan det bliver, når der kommer endnu mere støv og skidt på. Men super kvalitet, synes jeg. Du kan stadig se, hvad der sker på kameraet. Det var altså alt for mig. Jeg hedder Thomas Net, og egentlig til daglig hedder jeg Thomas Nedergaard Jensen. I dag har jeg været på besøg hos Tank Bil og Ringkøbing, som har været så flinke at give mig en tur i den her nye Swift her. Fantastisk bil. Jeg kunne faktisk godt overveje at køre rundt i sådan en her. Og så er den jo billig. Altså økonomisk også at køre i. Og du får så meget udstyr for så få penge. Altså det er ikke lige til at forstå, synes jeg ikke. Men tusind tak for turen, og jeg håber, I fik lidt ud af det. Ellers tag ind til Tank Biler og få en køretur, og så se, om I ikke skal have sådan en her med hjem. I hvert fald super dejlig bil. Vi ses.